Hey, guys, relax, okay? Take a deep breath. You'll be fine, don't worry. You ready? Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Come here, stand up here. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. Jesus washed. When Jesus washed. I have to do better than this.
det var jo sådan set, hvad vi havde at vise jer i dag. Det var, hvad Valby IF var nået frem til i løbet af sidste sæsons træning. Så jeg håber, I kunne lide det. Skal I ikke lide alt, som står her? Og så synes jeg også lige, vi skal give en stor hånd til Tina og Mette, som har stået for at koordinere den her flotte fællesaften. I dag er det jo en festdag for Valby IF, og ingen rigtige fester uden gaver. Så for at vise, hvor glade vi er for det arrangement, som trænerne lægger. Undskyld, fandme få. Ja. Var det hårdt? Nu kan jeg holde til det. Det er bare. Nej, vi vil gerne vise, hvor meget vi påskører den indsats, som trænerne giver. Det er jo sådan, at Valby IF er en forening af frivillige. Både træner og bestyrelse og alle, der hjælper til, er frivillige. Så derfor, så for at vise, at vi synes, det er sgu skide godt gået, alt det, vi har lavet, så vil jeg godt lige have, at alle trænerne prøver at komme lige et skridt frem foran alle udøvere, der stiller sig frem på række her foran, så vi kan se dem i gang. Kun trænerne. Det er helt godt at holde det, ikke? Tak skal du have. Ja, så vi har skrabet lidt sammen rundt omkring, og vi vil give i år en gave til alle trænere, som består af 2 gavekort. Begge to købt lokalt i Valby for at støtte op om Valby, som den by, der er. Den landsby, det sted, vi alle sammen holder af. Der er et gavekort til Intersport, og der er et gavekort til det fantastiske initiativ Valby Kino. Så nu kan vi fylde med sale, se nogle gode film, og så håber vi, at andre også vil komme med og støtte op om Valby Kino, fordi det er et rigtig godt initiativ, og et super god biograf faktisk, og han ligger lige i Bajo. Kan man ellers sige om trænerne? Hvad får børnene? I får store muller af at træne. I bliver stærke, I bliver dygtige til at hoppe, til at springe, til at stå på hænder. Ja, krammer. I kan lige vente op, hvor hinanden alle sammen give hinanden krammer. Lige at siden af krammer, ja? Så starter jeg. Jeg giver lige bare en krammer. Kom, jeg må se med. Giv din krammer. Ja.